Hej YouTube. Velkommen til. I dag skal jeg spille ind på en god server. Det er en, som der er nogen selv filmer ind på den, og jeg er så VIP. Jeg kan gå ind og sige til jer, hvad I kan som VIP. Vi kan skrædstrække hat, vi kan skrædstrække hele, vi har adgang til VIP-siden, vi har adgang til games uden at klare dem. Vi har skrædstrække EC. Som jeg... Okay, det er Ender Chest. Fuck det. Jeg har dem her på som hat nu. En rigtig god server, det er en missionsserver, men serveren hedder så TBC. Det her det er bare en lille info om serveren, hvis I ikke allerede har set TBC's video om serveren. Satans. Fuck det, undskyld. Jeg må ikke snakke så grimt. Sorry mit sprog. Jeg kan også bare gå ind og tage hele skiltene, men så er det godt, jeg kan være en heal. Heal. 50 sekund nu. Hvis jeg bruger dem for meget, så det bliver ved med at stige, og jeg kan, hvis jeg bliver ved med at bruge dem så meget, som jeg gør, så hedder den til sidst er den jo oppe på 1000, altså. Ja, men jeg vil ikke bruge min tid på at rende rundt herinde og spille et eller andet, som og det er kun VIPsnet, man kan komme ind. Og hvordan man bliver VIP, det kan I så lige se her. For omkring 3-2 ind på serveren. Spil mig på serveren, som jeg har gjort. Jeg har spillet mange dage nu. Jeg har simpelthen lavet en video, som gik ret meget i bug. Når jeg siger bare ret meget, så mener jeg sindssygt meget. Der er rank, som jeg går lige ind og kigger på lige om lidt. Yes. Ja, I kan se her på TBC's missioner og kontrakt gennemføre 5 år er åbent. Ja, så ejeren af Nick, eller head supporter af Markus, og supporter af UCC1 og Ben Legomin. Hvis jeg har set ham før. Kun hvis I har set ham før, så kender jeg ham sikkert. Undskyld, jeg blev ved med stunts, men det er fordi, jeg vil gerne ikke risikere for, at nu bliver ødelagt igen min film. Hvis du hacker, får du ban. Man må gerne prøve optifying. Ingen unødige F-box. Ikke find huller i loven. Tal pænt i chatten. Ikke spam i chatten. Respekter alle spillere. Ikke play om rank. Og ja, nu vil jeg så lige hurtigt kigge igen. Ja. Og kigge igen. Jeg kigger lige, hvorfor den står stille nu. Sådan. Global killer. Start soft booster. Sådan. Så vil jeg sige, der er i gang med at komme bane 6, og et eller andet er begyndt at blive repareret og alt det der. Så hvis jeg synes, jeg lægger rimelig meget, så er det fordi, jeg ikke er vant til at filme med det her. Vi går ind i bane 2. Det er en parkourbane, som jeg synes selv, der er rimelig svær. Altså, jeg har jo klaret den, så ikke længere er den svær for mig. Men den er rimelig svær at klare, så vi skal bare spawn igen. Men nu så I, hvordan jeg kører til start med. Sådan i det meste vidste, hvordan man klarede den. Træeren, den er
rimelig nemt. Man kan vælge den der vej, og man kan vælge den der vej. Det er rigtig nemt. Man kan vælge den her vej, men det fører ud til en blinkede, og jeg kan den her vej fører til en blinkede. Det kan jeg lige hurtigt vise. Det fører bare til en klassevæg. Nej, det gjorde det ikke, den her. Men den første vej fører til en klassevæg. Og hvis I gerne vil korrekt den rigtige vej, så skal jeg lige hurtigt se her. Her starter man. Løber man den her vej. Og løber man den her vej. Og så den her. Det der, den blinkede. Hvis vi lige kigger. Så er der en blinket lige her oppe. Vi kan lige hurtigt kigge. Fordi heroppe er der her er reglerne og det der. Det er derinde man simpelthen går ind her. Kommer ind til det her hul. Så havde man havnet der, hvis man havde taget den første vej, man spawner ved. Men her, der var hele vejen, så kan man lige trykke heal, og så kan man trykke warp 4. Og det her, den vil jeg helst ikke vise, men det gør jeg sgu alligevel. Jeg går bare ind i når og siger det hele. Yes. Trykker vi warp 5. Man skal vælge en af vejene, og jeg ved selvfølgelig den rigtige vej. Og det er kun den her vej, man går ned, hvis man altså er sej. Og herover den her vej går man ned, hvis man er en fan af One Direction. Og hvis du går herned, så er du en fan af Justin Bieber. Og hvis du går den her vej, er du en pige. Og hvis du går den her vej, er du en prut. Okay. Har vi taget den om? Nej. Hvis du går her ind, får du kul i julegave. Ja, igen. Jeg prøver lige at tage den rigtige vej. Jeg kigger lige. Det er ikke der. Men det er heller ikke der. Det er der, hvor der står, hvis du kan have en sådan pige. Der. Så går du ind her. Hvis du går herind, får du 10 plus. Og så kan man simpelthen stige rank, som jeg som bare det ikke var alligevel. Nej, det gjorde jeg ikke, det der. Jamen, så skal jeg lige have fat i ham, fordi det var ikke meningen, jeg skulle trykke på den. Bare hun løs. Hvad står der hernede? Du hacker eller player. Fuck. Det er ikke rigtigt det, jeg skulle. Nu kan jeg jo så også lige bevise, at jeg ikke kunne have en... fuck. Nå, undskyld for fuck. Nå, vi ses. Hej.